Hej YouTube, til... Nej, det er ikke sådan, jeg er tilbage igen. Men jeg vil bygge lidt, lidt game mode og sådan noget, til ting og sager. Hvad er det, dig, dreng? Hvad så? Hej! Hvad så? Ja, hej. Ja, okay. Men mig og Jonas, vi vil begynde at bygge lidt. Jeg vil ikke lige skænde, hvem du er. Okay. Oh my god, oh my god. Men det... Jeg har også prøvet lidt med at kigge op. Det er fordi, var jo vi er meget glade for Brian og Gix. Vi har... vi har været så dejlige at tage skin. Jeg har også prøvet lidt med at kigge op. Jeg pisser da sgu lige i hovedet. Oh my god, oh, oh my god. Okay, stop. Men nogen tror at bare sådan, at vi ikke er, som vi tager, men vi er så glade for den der YouTube og noget. Jeg kigger bare på Brian, og han kigger bare Gix. Jeg måske ikke tage en ting, nu var jeg. Men vi vil bygge et kæmpe hus rundt omkring i landsby, måske sådan noget, men skal vi bare se på gang, Jonas? Jo. Så er det det, jeg skal bygge. Så lige på hvor er ej, fuck. Hvad er fuck, det er ud af den nu? Jeg går ud. Det er ikke en sådan der. Min chest er pænt, der ser træet noget anderledes ud. Jeg kan ikke lide, at vi har tænkt os at bruge det samme træ. Åh ja. Det var sådan en lille, det synes jeg, det er nok et billede af det her spil. Jeg prøver at finde ikke, at vi simpelthen ikke for sidste server, jeg spiller med online med Minecraft. Ja, jeg fik min mit så forvalgte hus, jeg har bygget. Jeg synes, det er der, det er noget, jeg laver om. Det er fordi, du ikke har... Tak, ja. Det er meget, ja. Patcher. Er det ikke fag ham der? Det er jo ikke til Patcher, ja. Oh my god. Nu måske vi bedre sige til det der, men det kan så, ja, måske sige det op. Det ved jeg jo, om jeg prøver at sige det op. Jeg prøver at sige det op. Jeg ved nok, hvad I har nu. Ej, jeg også ved ikke. Men jeg synes, det er det. Hvad er det? Der er der en af mine venner, der tror bare, man kan bruge en diamond skov til noget, det er det, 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 det er det. Hello. Nu er jeg nødt til at lave. Nok meme til live stream i dag, men det kan vi sgu ikke nå. Vel, Jonas? Nej. Jeg holder mig til nogen mere til noget andet end farvegulv. Nå, rigtig. Ja, det er sådan, at han kan kigge på min skærm og se, hvilken slags gulv jeg vil lave, fordi vi sidder ved siden af hinanden. Ja. Nej, ja, det kan kun tage lidt pænt. Der er noget, der er til at bygge. Vi tager bygge rundt også. Bygge hus? Som rundt, det kan vi da ikke, fordi vi kan kun kigge på det ene hus. Nå ja. Nå, det tænker jeg over det. Den holder op med at bygge. Nå, det er også godt. Fuck nu af. Ja, hvis den kommer også. Nej.
Nå, det mener bare efter, at vi har lavet det her hus med her, så prøver vi at bygge sådan en af forhindringen, vi skal være, skal prøve at klare. Ja, sammen, på samme måde, så men det optager vi ikke. Vi deler på sammen, når film har sammen. Ja, når vi laver det her, og så stopper vi den, og så bygger vi forhindringen. Vi vil også se os på at bygge forhindringen, kan lige. Ej, jeg prøver jo. Hvad er sygt. Åh, jeg klipper det sammen. Åh. Oh. Nå, der er mange, der mener, at du er fjolle, Rasmus, så sig det ikke for god. Ja, det gør jeg. Det gør bare ikke. Det kan bare ikke sige det. Det er tydeligt. Jeg kunne da bare sætte lige på din computer. Nå, det er dig. Ej. Svin. Nu får du fundet igen. Jonas. TNT, okay. Nej, det er ikke. Okay. Oh my god. Er der ingen, der er rundt? Rasmus. Nej, rundt nu. Det er min idé. Ah, gå nu væk. Ej, fuck mig, nu skal man ret. Jeg ved ikke, hvad fanden begyndte om. Ja. Jeg ved ikke. Du er fucking nu, det der. Det er sådan, at det ikke er dit. Jeg smager som tæt op. Jeg er ikke kun det. Nej, det smager som om. Det er så mange, Jonas. Nej, det er ikke kun det. Du må gøre det. Du måske bare meget gøre det. Du må bare se det. Baby, nå. Sådan der. Åh. Ja, ikke? Du kommer. Jamen, der er ikke det. Fordi vi tager nemlig skidt på taget. Ja. Så er det lidt tag, jeg lavede den. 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 Det er så meget plads nu, fordi det er værd. Det er også lidt. Det er bare sindssygt, at lave det. Lad mig lave noget, jeg skal lave det. Det er ikke bare sjovt, det er bare jeg.
Jo, men nu er der smagt i det. Ja, jeg har ikke sagt, at det var fucking færdigt. Helt rundt af den der. Nå, den er også færdigt. Åh, den her. Fucking færdigt. Ja. Ander. Ja? Det er ikke lige. Det er så mere. Det var bare færdigt. Jeg har faktisk min computer. Jeg fucker den op med computer. Det var Jonas. Mm. Lad mig fortælle dig, hvad du vil nu, når du er med. Fuck nu af, Jonas. Du kan jo også sætte det bare nu. Jonas, det er jo vanskeligt, at du sætter det nu. Så er det. Sorry. Jeg tror bare, at det er det, jeg vil sige, at det er det.
Men altså, nu kan de komme og så kigge den der hele denne flot ud, så er den lidt færdig. Ja, da! Bitch! Så kig på mig, Jon. Jon, hvad? Hvad har vi tre, eller hvad? Vent. Look at him. Oh my god. What about any donkey? Hvad stod der lige? Woohoo! Hej! Hvad er det? Kom og gør! Jeg er tilbage nu! Men skal vi tage din første, så ser vi kvinder? Ja, hvad er det for en bygning? Du bare, kom bare. Nej, Jonas, vi tager din først. Okay. Og vi skal huske, hvad du har. Ja, en fund. Hvor er det hurtigt? Nej, jeg kan se, at du skal jo se, at du har selv lukket det. Så ikke du ja. Hvor er det? Nej, ups. Det er det. Lige på kur. Død ikke. Men vi har så lavet en lille bane her til mig, og vi har bygget sådan en lille kunde på den lille sted. Den her lille sykke. Nej. Hvad er det, Jonas? Lad os få en luften! Super, hvorfor han måske klare det, Jon? Det kan du. Åh, Det kan man ikke, det der ret. Jo, man kan. Han er gæk. Må man ved, man ikke kan.
Så jeg kan flyve op den dag. Okay. Så hele for det rundt. Ja. Du klarer bare lidt, jeg kan på. Oh, what? Men vi er meget vi smider nu mange ones. Men jeg tror, jeg kan huske, hvad jeg lavede det. Bare min er muligt. What you fight with me, bitch? What you fight? Åh, oh, fuck da. Nå. Men hvad er det nu? Jeg tror, jeg vil lære hende at tage det hen. Hvorfor synes du ikke det? Nu vil jeg lige slukke lukken nu. Vi ses YouTube. Vi kommer med nogle flere Minecraft-sjove videoer med Mario. Vi ses.